Fætter Kanin til premiere er et spil med målgruppen 5-7 år. Plottet i Fætter Kanin til premiere er, at der skal opstilles et stykke. Det er så premieredagen, og nu er alle tingene til det her stykke på mystisk vis forsvundet. Derfor så skal Fætter Kanin ud og sørge for, at der igen kommer med manuskript og kostymer og plakater osv. Det her det gør han så ved at komme ud til 4 forskellige dyr, og hos hvert af de dyr får han så for eksempel lavet nogle kostymer eller lært en papegøje at tale, så papegøjen er klar til at optræde. Det er sådan nogle forskellige minigames. For at komme hen til de her minigames, så er der en lille opgave, som Fætter Kanin skal løse på vejen. Det kan for eksempel være at sætte ugedagene i den rigtige rækkefølge. Alle de her forskellige små opgaver og minigames, de har enten en danskfaglig eller en matematisk faglig baggrund. Den scene, som vi har valgt at beskæftige os med, er en af de små opgaver, man skal løse, før man kommer hen til minigamesene. Vi er uden for Uglens Hus, og her så skal man indsætte det manglende bogstav i et ord. I det her tilfælde så er ordet sok, og det er repræsenteret ved, at der er billedet af en sok. Avataren i spillet er en usynlig avatar. Avataren består af skærmen, det vil sige, at der er ikke nogen fiktiv figur inde i spillet, som repræsenterer os som spilleren. Perspektiv i Fætter Kanin. Fokulisation. Spillet veksler mellem en indre fokulisation og en objektiv fokulisation. Når man går rundt i byen, har man en indre fokulisation, fordi man kan se, at Fætter Kanin, som henvender sig til spilleren, som er den usynlige avatar, det vil sige skærmen. Der er en objektiv fokulisation, når man spiller minigame i spillet. Det er der, fordi at perspektivet helt er neutralt. I vores scenefrekvens er der en indre fokulisation, fordi uglen og fuglen henvender sig til den usynlige avatar, det vil sige skærmen. Kameraføring. Der er en subjektiv kameraføring, når man går rundt i spillet. Vi ser gennem vores usynlige avatar. Der er en objektiv kameraføring, når vi spiller vores minigames, og når man hører historiedelene. Der er altså objektiv kameraføring i vores scenefrekvens. Når man ser vores sekvens, så er det første, man lægger mærke til opgaven. Det gør man, fordi at sokken er på en sort baggrund, som er med til at skabe dybde. Derudover så er opgaven placeret på døren, som også er noget af det første, man lægger mærke til. Det gør man blandt andet, fordi døren har en klar blå farve, og så fordi terrassen og gelænderne er med til at skabe perspektivlinjer ind mod døren. Så kan vi se, at der er brugt meget klare farver. Det gør man blandt andet for at holde målgruppens interesse, som jo er børn. Vi kan også se, at fuglene de bevæger næbbene, og det er fordi, at så kommer der fokus på dem, og de her fugle de er samtidig en funktionskode, hvor når man trykker på dem, så afsynger de en sang. De vandrette linjer, som er i terrassen, og den blå dør er med til at skabe et roligt indtryk. Billedbeskæring i billedet er totalt. Total billedbeskæring bliver ofte brugt som en indledning til en sekvens. I dette tilfælde bliver billedet brugt som en indledning til minigamet. Man kan se, at forsvindingspunktet ligger lige under den sorte ramme, eller opgaven. Og ved at baggrunden på opgaven er sort, og derfor bidrager med en dybde, kan man se, at øjet bliver suget ind til opgaven, så det er det første, man lægger mærke til. Og der er normal perspektiv på billedet. Huset er lavet af træ, hvilket giver en gammeldags føling. Døren er med til at underbygge dette, da døren har store guldbeslag og et stort gult håndtag. Dette giver en følelse af, at man skal lave noget i den gamle skole. Dette underbygger uglen, da uglen symboliserer visdom. Døren er blå, og blå symboliserer alvorlighed. Det er også med til at underbygge, at det er den gamle skole. Når man så kommer ind til minigamet, er det dansk grammatik, man skal lave, hvilket også hører med til den gamle skole. Fuglene symboliserer intelligens ifølge hinduismen. Man bruger intelligens for at løse opgaverne. Fuglene har blå kroppe og orange næb. Det blå symboliserer intelligens, mens orange symboliserer entusiasme og opmuntring. Derudover så er blå og orange komplementarfarver, og komplementarfarver er med til at skabe et fokus. Den sang, som fuglene synger, er med til at hjælpe en med at løse opgaverne, og det er derfor smart, at der kommer fokus på fuglene. Fætter Kanin er grå, men har et lille skær i sin grå farve. Farven grå symboliserer pålidelighed, og Fætter Kanin er meget pålidelig. Farven lilla og grå symboliserer derudover intellektualitet. Fætter Kanin er den klogeste af de dyr, man møder i spil. Lilla symboliserer også respekt, så man kan mærke, at alle dyrene har for ham.
Fætter Kanin han har også en sweater på, som får ham til at virke mere afslappet og nede på jorden. Vi har ikke kunnet finde nogen intertekstuelle koder i spillet. Vi vurderer, at der heller ikke er nogen intertekstuelle koder, fordi at målgruppen for spillet er børn i 5-7 års alderen, og børn i den alder har sværere ved at sætte ting i perspektiv til hinanden. Når det kommer til genrekoder, så vurderer vi, at spillet er i eventyr- og fantasy-retningen, eventuelt fabler, fordi der er et dyr, som repræsenterer mennesker. Den eneste asynkron lyd, der er i spillet, er, at når man ankommer til scenesekvensen, begynder uglen at snakke. Og hvis ikke man har klikket på noget i lang tid, så begynder uglen at gentage det, den har sagt. Der er en synkron lyd, når man klikker på fuglene eller et af bogstaverne for at komme ind ad døren. Fordi at der ikke er en asynkron lyd, som fungerer som baggrundsmusik, bliver der ikke dannet nogen stemning. Men når man trykker på fuglene, bliver der dannet en glad og positiv stemning, som giver en troen på, at man kan løse opgaven. Billedet skaber fokus på døren, hvor det er der opgaven er beskrevet, som man skal løse for at komme ind til minigamet. Den asynkrone lyd, som kommer fra uglen, er med til at fortælle os, hvad opgaven går ud på, hvis vi ikke selv kan aflæse det fra døren. Hvis vi har svært ved at løse den her opgave, kan man trykke på fuglene, der synger en hjælpesang, som er en synkron lyd. Der er indre fokalisation, fordi uglen henvender sig til en usynlig avatar, som er med til, at der er subjektiv kameraføring, fordi vi ser igennem vores usynlige avatar. Spillet er bygget op på en sådan måde, at man hjælper dyrene med at stable en premiere på benene. Fordi at man ikke har nogen avatar, eller den usynlige avatar af skærmen, så betyder det, at når dyrene henvender sig til den usynlige avatar, så virker det, som om de henvender sig direkte til en. Det gør, at man får et meget stærkere tilhørsforhold til dyrene, og derved så bliver følelsen af, at man hjælper dyrene også meget stærkere. Vi har valgt at basere vores eget spil ud fra folkevisen Elverhøj. Elverhøj er en tryllevise, som består af 12 strofer med 5 verselinjer i hver strofe, hvor den sidste verselinje er omkvædet. Elverhøj handler om en ung Svend, der falder i søvn på en elverhøj. Når det bliver nat, vækkes han af 2 elverpiger, der danser for ham og lokker ham med deres smukke sang og frister ham med løfter ved at sige, at de kan lære ham at læse og skrive, og de kan få ham til at tæmme en bjørn. For at modstå de her fristelser, støtter den unge Svend sig op til sit sværd, hvilket får de her elverpiger til at blive troende. Men heldigvis bliver det morgen, og fordi elverpigerne kun opererer om aftenen, forsvinder pigerne. Vores spil går ud på, at du får en mission for vores elverkonge om at forføre den unge Svend. Dette skal du gøre ved hjælp af sang, dans og lære ham at lære at skrive. Dette gør man ved hjælp af minigames, der kommer i spillet. Til sidst kommer der en drabelig kamp, hvor at du skal kæmpe for at få ham forført helt. For ellers så stopper forførelsen, og han slipper væk. Vores sekvens er lige før det første minigame går i gang. Det første minigame, der synger de 2 elverpiger for at fortrylle manden, og vores sekvens er så lige der, hvor at perspektivet er gået fra total til super total, men før minigamet begynder. Vi har valgt, at vores målgruppe er børn i alderen 5-8 år, og de oplever spillet igennem en avatar, som i dette tilfælde er en elver. Perspektiv. Der er indre fokalisation 3. person, fordi man ser avataren udefra. Der er også objektiv kameraføring, fordi man ser begivenhederne på afstand, og altså sidder på afstand og kigger på sekvensen og kigger på vores avatar. Der er et dunkelt miljø, hvor der er lyse rammer omkring avataren, den anden elver og soldaten i minigamet. Avataren og elverpigen har en hvid kjole på med en rød kant. Den hvide kjole lyser op og skaber derved fokus på vores avatar og den anden elverpige. Den røde kant symboliserer begær og forførelse, som er det elverpigerne skal gøre. Den unge Svend har en rustning på, da rustningen er med til at skabe genskin, og derved sætter ham i fokus. Og da der i folkevisen er hens til, at han bærer en rustning. Billedkomposition. Der er en trekant, som står på sin base. Trekantens spids er månen, og de 2 ender er avataren og manden. Trekanten hjælper med at skabe harmoni og symbolisere guddommelighed.
Trekanten symboliserer stabilitet, hvilket passer godt, når man er i gang med et minigame. Derudover er avatarens fødder placeret i det gyldne snit. Billedet går fra at være totalt til super totalt, når billedet starter. Billedet er super totalt for, at man bevarer overblikket, samt der er plads til, at man kan spille minigamet. I spillet er der en funktionskode i form af den anden elverpige, inden minigamet begynder. Hvis man klikker på hende, fortæller hun, hvad minigamet går ud på. Mens selve minigamet er i gang, er der ikke nogen funktionskoder. Genrekoden indikerer, at genren i dette spil er fantasy. Elverpigerne er med til at underbygge dette. Vi kan se, at den unge Svend er i form af en ridder, hvilket siger, at det foregår i middelalderen, hvilket er et meget typisk miljø, hvor fantasy foregår henne. Omgivelserne indbyder til det overnaturlige og det mystiske. Vores spil indeholder intertekstuelle koder. Der vil blive refereret direkte til tryllevisen, som computerspillet bygger på. Der er 2 elverpiger og en ung Svend, som befinder sig på en høj om natten, og elverpigerne skal forføre den unge Svend. Den eneste ændring er synsvinklen. Vi gætter dog ikke på, at børnene vil opdage disse intertekstuelle koder, da Elverhøj ikke er en folkevise, man normalt viser for børn. Lyd. Inden spillet begynder, er der en asynkron lyd i form af vind og puslen i krattet. Dette er der for at skabe en mystisk stemning. Når spillet er i gang, så er der en asynkron lyd i form af sangen, som skal vække den unge Svend og forføre ham. Det er minigamet bygget henover. Interface. På grund af trekantkompositionen vil minigamet komme i fokus. Den asynkrone lyd er med til at skabe rammerne for spillet. Den tredje person ændrer fokalisation er med til at gøre, at det ser ud som om avataren synger og dermed klarer opgaven. Den objektive kameraføring skaber overblikket i spillet. Omgivelserne i spillet giver en lidt dyster og uhyggelig stemning. Men ved at man spiller minigames, så får man en mere hyggelig stemning ud af det. Vi vil gerne have, at det ikke bliver så dystert og uhyggeligt, fordi at vores målgruppe er børn, og det er et børnespil. Derfor er det vigtigt, at minigamesene er hyggelige at spille, så det løfter lidt på stemningen, og det ikke bliver helt så dystert.